I morgen åbner Danmarks første såkaldte Fab Lab. Fab Lab eller Fab Lab står for fabrikationslaboratorium. Det er et sted, hvor helt almindelige danskere kan komme ind fra gaden og se deres idé til en opfindelse blive til virkelighed ved hjælp af avancerede 3D-maskiner. Hvis man nu for eksempel vil lave en ny type gaffel, ja, så kan man gå fra idé over computertegning og til sidst at have en rigtig prototype af gaflen i hånden og det hele på en og samme dag. Den bliver graveret, fordi den er tykkere streg, kan man sige. Trine Andersen var for nogle år siden træt af at klippe kanter på familiens græsplæne. Der måtte være sådan en maskine, der lige hurtigt kunne klare græskanterne. Og så tænkte jeg det som sådan en stor pizzaskærer. Når det københavnske opfinderlaboratorium er færdigt i morgen, så kan almindelige danskere komme ind fra gaden og få en håndgribelig 3D-model med hjem af deres idé. Det handler om meget hurtigt at finde ud af, om en idé kan bringes til at fungere eller ej. Og noget af det stærkeste, man har, det er jo faktisk noget håndgribeligt, noget visuelt, som folk kan forholde sig til. Selvom de nye maskiner stadig mangler, så får Trine Andersen en lille demonstration på den ene computer. Der er selvfølgelig lidt med målbegreberne, man lige skal arbejde lidt med. Men der er jo en hjælper, en assistent, som vil være heroppe. Fab Labs har allerede haft stor succes i London, New York, Moskva og over 40 andre steder i verden. Og netop det er konceptets styrke, fordi man kan arbejde sammen med folk i alle andre Fab Labs. Det har jo rigtig gode perspektiver for at få en international dimension i den gode idé. Trine Andersen har for nylig opfundet en håndboldtaske, som snart bliver sat til salg. Hun lavede selv prototypen på en symaskine, men er det nu en anden ting, som man ikke kan lave på en symaskine, en maskine eller et eller andet andet, så er det jo en kæmpe hjælp at komme herned og få det i en 3D-størrelse. Hun håber, at det nye Fab Lab kan betyde starten på flere danske iværksættere. For selve Danmark kan det jo betyde, at der kommer flere arbejdspladser, fordi at en opfindelse kan jo skabe et marked, også ud af Danmark, så man kunne sige, at det kan også være, at der kommer en større eksport.